Hej, det var jeg igen. I dag vil jeg vise jer, hvordan man laver mælkekefir. Eller faktisk er den lavet på grund af, at svampene er inde i mælken. Her kan I se, at den er færdig. Den har stået lidt for længe, fordi ofte så glemmer jeg, at jeg lige skal tømme den. Så den her, den har måske stået i 3 dage. Og optimalt vil jeg sige, at den kun skal stå et døgn. Så, men det gør ikke noget. Den bliver lidt stærkere i smagen, og den skiller lidt. Men så har man bare at blende det med en stavblender bagefter. Eller stavblender, hvad det hedder. Så bliver den fint igen. Nu siger jeg lige med min nylon de der svampe fra. Og faktisk, når man har rørt lidt rundt i det, så bliver det også lidt mere ensartet. Ja. Jeg bruger en plastikske og en plastiksi. Men man kan faktisk godt bruge rustfri stål også. Svampene har det ikke så godt med at være i kontakt med metal. Der reagerer nemlig med syrene. Men rustfri stål og både plastik og rustfri stål, det burde være fint nok. Så nu rører jeg det lige ud. Jeg plejer at bruge økologisk sødmælk. Og nogle gange bruger jeg også en blanding af sødmælk og fløde, så den bliver lidt tykkere i det. Men den her er bare lavet på sødmælk, så den er ikke så tyk. Det er på tykkelse med kernemælk eller drikkejoghurt, vil jeg sige. Så svampen ligger herinde, og min færdige mælkekefir, den løber gennem. Det her er meget nemt og meget hurtigt. Det passer stort set til sig selv. Man skal bare huske en gang imellem at tage det færdige mælkekefir fra og helt nyt frisk mælk på. Og når man ikke har lyst til at lave kefir hele tiden, så kan man bare sætte dem på pause i køleskabet. Bare lægge svampene i en lille chat mælk. Og så skal de nok have det fint, indtil man har lyst til at lave noget nyt. Og faktisk kan man også lave det på køl, så tager det bare lidt længere tid. Så kan det være, at når man bruger en liter mælk, at det tager omkring en uge, inden det er færdigt. Og så kan man jo se, at det skiller, eller det trækker sig lidt væk fra glasset, og det kommer lidt luftlomme i. Og så kan man se, at det bliver lidt tykkere, og så er det blevet færdigt fermenteret. Vi plejer at bruge det i smoothies herhjemme. Og nogle gange så drikker min yngste. Det er også bare så den rent. Hun kan godt lide det. Hun elsker at spise svampene. Så hvis hun kan komme til det tit, så laver hun det her for mig. Og så skal jeg rigtig holde øje med hende, så hun ikke spiser alle de der svampe, der ligger tilbage i sigen. Så derfor er det altid godt at have lidt reserver på køl. Det her glas, som ser ret beskidt ud nu faktisk. Den plejer jeg ikke at vaske så ofte. Fordi faktisk trives svampene i en lidt beskidt omgivelse. I hvert fald ikke et helt steril omgivelse. Og det sker så, at de danner en lille smule slim. Og det der slim, det bliver kaldt kefiran. Og det er rigtig godt for tarmene. Det er sådan nogle polysakkarider. Sådan nogle slimede snor, der sidder mellem svampene. Nå, her har jeg så de færdigsigede svampe. Se om jeg kan holde det foran kameraet. Her er min svampe. Det ligner lidt grød. Risengrød. Det er bare sådan nogle lidt gummiagtige dimser. Her er en stor en. Når man trykker på dem, så kan man godt mærke, at det er sådan lidt vingummi-agtig konsistens. Så når man har svært ved at finde svampene i sin færdige kefir, så kan man lige prøve at trykke på det og se, om det er noget fedt stykke, eller flødeagtigt stykke, eller om det er din svampe. Så det her er min svampe, og de går tilbage i min beskidte glas. Og så skal jeg lige fylde på med noget mælk. Jeg plejer at vaske min glas omkring en gang om ugen, en gang hver 10. dag. Jeg bruger den her gang. Den her sødmælk. Man kan også bruge letmælk eller skummelmælk, fordi svampene de laver af laktose og ikke af fedt, men jeg kan bedst lide at bruge sødmælk. Og jeg plejer at bruge forskelligt. Jeg har også brugt fra naturmælk, og jeg har brugt den biodynamiske mælk. Det kommer lidt an på, hvor jeg er hen, når jeg skal bruge mælk. Så har man bare helt mælk ovenpå igen.
lukker glasset. Der er igen et patentglas, som selv lukker luft ud. Man kan høre det, at den siger, når der er overtryk. Og ellers så kan man vippe lidt på den her, og så kommer det et hissen lyd igen, og så kan man høre, at luften kommer ud. Den stiller jeg bare til siden, og så vil jeg gå i gang med at lave en smoothie af mine kefir. Så tak fordi I så med. Hej hej!